Hej alle sammen, velkommen tilbage til en ny video på kanalen. I dag så skal vi simpelthen lave endnu en episode af Troll Games, som I tog super godt imod i første episode, hvilket jeg sætter kæmpe stor pris på. Så jeg håber, at I nyder dagens episode. Det her det er en helt ny serie, som jeg lige startede op for et par dage siden. Hvis I ikke kender reglerne, så gå tilbage og se episode 1, hvor jeg forklarer dem lidt mere grundigt. Men kort sagt, så går de her regler ud på, at der kommer en udfordring i hver episode. Og dagens udfordring, den lyder simpelthen på, at vi skal få revolver kills, hvor Mads han skal have 3 revolver kills, Sepp han skal have 5, og jeg skal have 5. Fordi vi er lidt højere rang end Mads. Og hvis vi får de her revolver kills i løbet af episoden, så får vi et point. Og lige nu så har vi hver især et point, fordi vi fik et point fra sidste episode. Og så gælder det om at få flest mulige point i løbet af serien. Udover det vil jeg lige sige, at det er den aller sidste chance for at deltage i MSI-turneringen, som er gratis at deltage i. Og det er en CSGO-turnering, hvor ranks det er totalt blandet, og du spiller egentlig solo, hvor du kommer ind i nogle matchmakings, hvor du så skal prøve at få så mange kills uden at dø som muligt. Hvis det giver mening. Ellers så kan I se mere info i en af mine andre videoer, som jeg vil linke til lige nede i beskrivelsen. Men det bliver sidste video om den her turnering, fordi det er tilmeldingsfrist nu nemlig. Så derfor så bliver det den sidste video, jeg kommer til at lave om den her turnering. Så det håber jeg vil gå ind og deltage i. Det vil gøre mig super glad i hvert fald. Og ellers lad os komme ind i videoen. Let's go. Så er vi kommet ind game, og vi er simpelthen på hold med nogle russere, som vi plejer at være. Så det er helt perfekt. Og vi starter simpelthen ud med at købe en revolver her, fordi vi skal bare i gang. Og vi har selvfølgelig drengene med igen, Sepp og Mads. You know it. Er vi klar eller hvad? Til at få nogen. Så må vi se om der er nogen der ikke får point i dag. Det bliver spændende. Lad os prøve at se om jeg kan nakke en close. Han har skadet 96 mand, fuck. Kom så, jeg skal lige have en her. Bare gå for højklingen der. Nej, jeg er helt der. Close. Oj. Ja! Okay, let's go, jeg fik en. Let's go. Okay, 1 ud af 5. Så er den Sepp, han har allerede fået en. Hvad fanden skal jeg sige på det? Ja! Det gjorde han ikke. Ej! Det er nemt nok det her, eller ikke nemt, men det er nemmere i det første. Ej, no way, Sepp. Fik han lige 3. Sepp har allerede dræbt 3 med revolver. Fuck, det er nemt det her. Ej. Det er uheldigt. Ja, det er lidt uheldigt. Jeg tror bare, jeg tager en revolver her også. Altså, må vi steppe vores game lidt mere op. Jeg er klar på long range her. Er vi klar eller hvad? Jeg rammer nu. Nej, hvad var det? Det var nice det der. Nej, han var igen skadet 78. Ej, Anders. Okay, jeg er lidt presset her. Er du klar? YOLO! Close. Anders, close. Ej! Jeg nåede lidt på en. Jeg mangler kun en nu. Sepp, du mangler kun en. Og jeg mangler 3. Fanden. Hvor der er en der. Nej! Sepp! Okay. En hand også. Okay. Dø nu! Nu holder det. Er I klar? Shh. Ej, Anders. Forkert challenge. Ja. Jamen alligevel. For helvede. Han havde en sauce på sig. Eller nej, det var min. Nej, jeg fik 2! Okay, Sepp har klaret den. Ej, han har allerede klaret. Jeg tror, jeg klarede den på lang tid. Ja, Sepp han har i hvert fald klaret den nu. Jeg har ikke fået nogen kills, men det er fordi jeg er gået for revolver. Har du fået 2 revolver kills, så er det søvskill? Er det ikke det? Okay. Jo, det tror jeg. 2 revolver kills. Jeg mangler 3 nu. Purple, can you drop me? Just an UMP. Purple, can you drop UMP? Nej. Okay. I guess not. Du skal også bare lade med at droppe mig. Du skal også bare plads til. Jeg tror, jeg kun dræbt 2 med revolver, tror jeg. Jeg har ikke dræbt nogen overhovedet. Det er fordi jeg kun går efter revolveren. Jamen, du skal til at dræbe nogen. Ja, med revolveren også. Ja. Lad os se om vi kan ramme en her med revolver. Ej, så dø! Nu stop! Ja, let's go! Ej, jeg døde. Jeg bliver skadet så meget, men... Jeg ser, de er preload. Sepp han clutcher. Wait. Gennem døren og det hele. Clutch eller kick? Russerne tror på dig. Russerne, ej, what the fuck? Lol. What the fuck? Let's go. En tilbage. Oh, hell no! Nej! Anders, kan du drømme mig en UMP, så er du sød. Oh goodness happened. So me. Sepp made his mistake. Oh my god.
Okay, nu camper jeg for reals. Skal bare have Har du revolver? Jeg har revolver selvfølgelig. Så dø dog! Amen. Au. Ej, det var det værste var, det var tæt på jeg nakke. Jeg klarede det lort der. Jeg laver ham her. What are you doing? Can you please stop? Åh. Ja, let's go. Ind tilbage. Se, vi er alle sammen og klart, eller hvad? Nej. Jeg mangler kun en. Nå, så skal jeg bare lige have en til. Hvis du får et med R8 revolver, så får du... Ja, det ved jeg ikke. Ja, okay, jeg klarede den. Jeg klarede den. Let's go. Hvad fuck? Nej! Han dræber med en R8 revolver også. Hvad sker der lige for, at vi får så mange tæsk? Jeg ved ikke lige, hvad der sker med ham der, fordi det... Jeg går ikke engang efter at skyde folk med en normal pistol, mand. Nej, sådan også. Okay. Okay, men så, okay, du skal nok love at gå efter nogle andre kæder, som kun har revolveren. Men du har ikke fået nogen endnu. Jeg har fået et enkelt. Ikke, altså, Nej, ikke du har ikke. Jo, altså, nej, ikke et revolverkæde, men bare normalt jo. Hvis han ved, at han er så snyder han. Okay, vi burde have den her runde. Okay, nice. Hey, Vil du have om? Vil du have om? Vil du have om? Den ligger over. Nej. Kom så, Mads. Du har ikke fået nogen revolverkendelser endnu. Nej, det er noget lort. Det er faktisk rigtig skidt. Jeg tror ikke, du ender med at få nogen. Tror jeg heller ikke. Ej, det sagde jeg også om der med so skills. Ej, højre klik. Okay, Ja. jeg fik et. Ja, du fik et. More to go. Jeg har dem her fra siden. Ja, pumpen. En med død. Han er lige her. Nice. I think so. Ja. Oh! De er på B-side, boys. De er på B. Ja, det ser sådan ud. Kom, Mads. Mads, skyder ham nu. Ej, hvor er du dum. Mads, du ved godt, at du er lige ved at smide det hele væk for dig. Du er ved at komme bagud i serien. Jeg ved godt. Hvad har du at sige? Lad mig høre en kommentar. Altså, jeg kan jo stadig godt nå det. Der er lige et par runder til endnu jo. Ja, okay. Ja, lad mig se det her. Ham han sidder bare herovre. Kommer han herinde i huset? Nej, der. Øj, han død. Calleren kommer lige her. Tager lige med USP. Han er derovre, han er derovre. Jeg har ham. Nej, åh. Nej. Got him, bro. Got him. Tror jeg, vi vinder den. Altså, det er sagt at slås. Vi skal bare lige... Bare lige. Yes! Åh, Yes! der er en der. Så dør jeg. Nej, han var skadet fucking 96, så det er en joke. Har du ikke plantet den til mig? Jeg bare glem det. Ja, for jeg har en bombe, mand. Han er der. Push him, sukker. Push him, Jeg tror, sukker. han altid starter med at skyde sådan Åh, corner. come on, Nice hopping. Ruski. Behind. Yes! Godt Okay, Mads, du klarede den. Mads, han har klaret den nu. Yes. Well played, Mads. Cover me, cover me, cover me. Nej, Oh my god, Hex, bag dig. Nå, okay. Partner. nej, det tror jeg ikke, der. Eller... Og sådan holder peak. 3 hurtigt. Bare creep. 3, 2, 1, ja. Ja, free shoot. Free shoot skills. Bliver. Jeg blev bange. Bliver. Listen. Hey, very good. Kom. Bliver Blizzard. Хуй с ним побежали на. Ja. Nej, sådan der. Wow. Hey. Sneak, Go right, right. Come on, Blirt. Very good, dude. What the fuck? Hvad skete der? Jeg ved ikke, så hvad det han slet ikke. We need bomb pros. Kill him, come on, help. Nice, super. I know scope, I swear. Ej, what the fuck? I know Smarties, din lille lortesnyder. Sepp, jeg no scope ham, please. Øjne. Det er Smarties. Jeg no scope ham. Det er Smarties.
One city. Jeg no-skubber. Jeg caller den. Lol, Anders. Hey. What a flick alligevel. Ej! What a flick. Kan jeg få et drop igen? En autosniper, tak. En af. Nej, bare skyd op. Wait, easy comeback. Easy comeback, ja. Ja, vi var bagved 11-4. Jeg glæder til, hvor langt de er. Det var sgu godt, det der. Ej, hvis jeg får ham sidst, har jeg fået fuck kills. I hvert fald, tusind tak, fordi I gav os med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Og den her gang, så skriv en udfordring nedenunder, så vil vi tage den til næste gang. Den I liker, eller den der er flest, der liker. Så lad mig se nede i kommentarfeltet, hvad I helst vil have. Ellers så håber I, I vil like videoen. Skriv en kommentar, hvad I synes om videoen med gutterne her. Og ellers ses vi bare ude. Og som altid, så kan I lige se pointene her på min skærm. Og vi står lige nu 2-2-2-2. Så det er sindssygt. Vi ses i næste episode alle sammen. Hej hej.